Kære dagbog, det er i dag den 11. i 5. så vidt jeg husker. Og vi er nu kommet til Rabbit City. Det vil være midnat. Vi har været i biografen. Set en god film faktisk. Kasper! Hey. Du tror det er løgn, hvad der ligger hernede, mand. Jeg fandt kraft af min mysli bare. Jeg tror det er godt den her. Fordi Det ved jeg ikke. Det ser fint nok ud. det her er klamt, det der. Okay. Jeg sidder altså lige... Nå. Jeg er faktisk lige... Det kan du. Nej, det kan jeg. Nå, hvor kan vi? Jo, vi har set en film i dag. Så, hvad hed den? What Happens in Vegas? Den var faktisk rigtig. Kraft af Monster Solvand. Hvor heldig kan man være? Jeg sidder og er ved at lave dagbog. Du ved godt, jeg tager det her meget seriøst. Du lyser mig lige i hovedet. Jeg synes også, det her er seriøst, mand. Bare fordi vi ikke deler samme hobby. Så vil jeg arrogant det er super og ulækkert. lederen og egoistisk. Fuck dig. Altså, mega klam. Fy for helvede.